hej med jer. Så er hvalpene blevet hele 17 dage gamle. Og de er allerede ude på en masse leg og opdagelse. Her har vi lille Abu sammen med August. Og herhenne finder vi... skal vi se. Her har vi lille Aura. Hun er en pige. Hun er en pige, det er nemlig rigtigt, August. Og så er der Anton herinde. Det er meget svært at filme de sorte, var August? Ja. Og så har vi lille Alfa. Han kravler herhen nu. Nu kommer han. Og så har vi Apollo herhenne. Bagerst. Her bagerst. Hej Apollo. Hej. Hej. Hov, hey. Hvor er du på vej hen? Hvor er du på vej hen, Alfa? Hvad hedder ham her? Det var Abu. Abu fra Aladdin. Ja, ligesom Aladdin, det er rigtigt. Aladdins abe. Ja. Nå. Sådan. Dygtig. Skal vi se, om mor Tantra hun vil komme hen? Ja. Hey, vi er på afveje. Det er lidt glat gulvet. Kom, vi sætter os lige tilbage til gulvtæppet. Det er noget nemmere. Kommer han helt op til dig? Ja. Og ligger sammen med Nusse ved Tantra? Og Trent har også op ved mig. Og de der og jeg der også. Ej, se. De to, de bytter med mig, og Trent bytter med mig. Ej, det er hyggeligt. Ja, det er rigtig hyggeligt. Jeg er lidt hurtig.